hedder William. Og jeg hedder Christian. Og velkommen til alle børnenes vittigheder! Yay! Alle børnene kastede med håndgranater, undtagen Bob, han samlede dem op. Alle børnene spillede ishockey, undtagen Luke, han var puk. Alle børnene brugte WC-papir, undtagen Morten, han brugte skjorten. Alle børnene syede skinjakker, undtagen Knud, det var hans hud. Alle børnene sad med hænderne i blenderen, undtagen Bente, hun tændte. Au. Alle børnene spiste chips, undtagen Jonas Ip, han var dip. Alle børnene lå på betonklodsen, undtagen Gunnar, han lå under. Alle børnene fik hestebøf, undtagen Connie, det var hendes pony. Alle børnene hængte, undtagen Lise, hun var flise. Børnene løb fra kannibalerne, undtagen Lille og Arne, de blev til chili con carne. Børnene fik lov at hilse på dronningen, undtagen Yvonne, hun havde en dårlig ånde. Børnene manglede penge, undtagen Kjeld, han trykte dem selv. Alle børnene brugte kondomer, undtagen Lars, han brugte dog sin fars. Alle børnene hed Jesper, og undtagen Fedt, han hed Peter. Alle børnene kom tilbage fra svømmeturen, undtagen Signe, hun mødte en mine. Og tak fordi I så med for denne gang. Vi ses i vores næste video. Hej! Hvis I har lyst, så abonner på vores kanal. Og like. Hvis den her video får over 2 likes, eller hvad det der nu hedder, så kommer der en ny video. Vi ses!